Hvordan går det derhjemme? Har du fået gjort mig 3 gravide endnu? لا ده ساتري ده بارا بايد بلا पैदा करूं मगर तुम्हारा पैसे हम ना दो Nej, så skal han da finde en ny til at det sove. Det har han sgu da ikke råd til. Ja, jeg skulle heller ikke råd til en kone mere. Lauriksa! Nej, det er fint, det er fint. Vil du have en? Vores opgave er stadig den samme. Vi kan ikke løse den uden dem. Der vil altid være fjender omkring os og iblandt os. At en kan gemme sig i mængden og vende sig imod os, når vi mindst venter det, kan vi umuligt beskytte os imod. Abigail! Hvem ringer til? Charter mod telefon, Kowal. Jeg kan ikke finde opium, så han vil ringe. Bullshit! Ikke gået ret. Så er det værd, opiumater. Jamen, Taliban flytter mig aldrig i min Wesley! du kan ikke efterlade os her. Hvis Taliban virkelig er derude, så vil de slå os ihjel. Det kan lige så godt være, at det er en fælde. Hvad hvis det ikke er?